og velkommen til Ollerup Sang- og Musikefterskole. Mit navn er Marie. Ja, og mit navn er Asger. Og vi vil vise jer lidt rundt på skolen. Lige nu står vi i vores koncertsal, som er godt i gang med at blive brugt til et arrangement, som vi har mange af i løbet af tiden. Det er for eksempel fællessang for Højskolesangbogen. Der er jo flere koncerter i løbet af året, og det bliver brugt til mange ting. Man kan også være her og spille, hvis man har brug for det. Det er også her, vi har kor, når vi øver kor. Skal vi gå videre? Og det her det er så Flyvet, som er vores indgangshal til koncertsalen. Så det er her, man får kaffe og kage, hvis man er besøgende til en koncert. Og ellers så er der et klavermål, som man kan øve på. Nu står vi i forstærkeren, som er elevgangen og øvelokaler. Det er en ekstern bygning fra vores store hovedbygning. Ja, der er så her, der bor mange elever. Cirka halvdelen af skolen bor her og er øvelokaler. Så har vi et øvelokale herhen. Det her er så vores mindste øvelokale, som er et af dem. Der kan vi se, at det er allerede i gang lige nu. Der er elektriske klaver, eller hvad hedder det? Ja, elklaver i alle lokaler, mikrofoner, trommesæt, og så kan man jo bringe sin egen instrument med. Og mixer og alt det. Ja, selvfølgelig. Og hvis I synes, det er lidt vildt, så bare roligt. Det er det mindste af det. Ja. Vi har 4 øvelokaler, så der er rigelig mulighed for at få øvet. Og her ved siden af, der ligger studiet, så man kan få lavet mixet sin egen ting, hvis man har interesse for sådan noget, så kan man også udleve det der. Nu vil vi gå op på et værelse. Ja, vi vil gå op på mit værelse. Jeg bor her i elevbygningen. Det ligger lige herinde. Og den her bygning, det hedder forstærkeren, så derfor hedder det F12. Ja, og alle værelserne her er tomandsværelser, og det er blandede gange, så det vil sige, at der er både pigeværelser og drengeværelser, men værelserne er kun drenge og piger. Der er ikke nogen, der er blandet. Ja, sådan er det på hele skolen. Det er det så mit værelse. Det er sådan alle værelserne i forstærkeren til Sandhøj. Det er så køjeseng, og der er eget badetoilet her. Ja, det er ikke alle, der har den luksus at have eget badetoilet, men i forstærkerne har det alle sammen. Og man får jo en roomie, som man har hele året. Og dem får man sådan et lidt specielt bånd til. Så det er noget af det, jeg synes er allerfedest. Det der med at bo sammen med sine venner. Man lærer dem i hvert fald rigtig godt at kende. Det må man sige. Nå. Nu går vi lige ovenpå til et... Der er lidt mørkt her, er det? Ja. Det er sådan forkert. Der er ikke lys her. Nå. Nu går vi ovenpå til en af vores hyggerum. Kan man kalde det? Nej, det er det. Til en af vores hyggerum, som hedder Backstage eller Ritardando. Og I vil hurtigt lægge mærke til, at alle lokalerne har musiknavne. Og det er jo ret passende for vores skole. Og det her, det er så Ritardando. Det er et af de pænere hyggerum. Ja, det vil jeg sige. Altså, herinde der er der tekøkken, det vil sige, der er en mikroovn og en elkedel, så man kan få lavet sine nudler og sine popcorn. Og ellers er der sofaer, og så kan man sidde og hygge, og der er også et lille bitte studie. Til hvis det er store studieoptaget, der er ofte rift om det her. Ja, det må man sige. Og herinde der har vi så lærerværelset, som er der, hvor lærerne er. Hvis man kommer fra folkeskolen, så er forholdet her til lærerne en del anderledes. Det der med, at de både er ens lærer og ens forældre, og dem, der giver en lektie for, det er en sjov blanding, som man lige skal finde ud af, men det er mega fedt. Og lærerværelset er ikke som traditionelt, som du kender fra folkeskolen, men låst der. Der må man komme ind og sidde og hygge og spille kort. Og det bliver det også gjort dagligt. Ja. Altså hver gang jeg går forbi lærerværelset, så ser jeg folk gang i munden og siger hej. Ja. Så går vi videre. Og her har vi så pausen, som er sådan endnu et opholdslokale. Der slapper folk også bare af. Vi kan se Ketil og Vilas er i gang med at spille Magic. Ja, så det er sådan et brætspilsrum, hvor der bliver gamet analogt herinde. Ja. Det kan det være. Og herinde, der skal man også lægge mærke til, at der er gamle plakater for forskellige musikteater. Og det er et event, der er hver år her på skolen, det er musikteater.
Det er, at vi laver et teater med forskellig musik inden for et emne hvert år. Og det er elevproduceret med hjælp fra lærerne. Ja. Hvad laver I? Så her har vi et almindeligt klasselokale. Ja. Noget man skal lægge mærke til i klasselokaler, det er, at der er klaver i dem alle sammen. Mm-hmm. Og her, det er et arbejdslokale mellem klasserne. Hvis man lægger mærke til mængden af 3D-printer, er det ikke den normale mængde. Det er fordi, vi har et matematikprojekt lige om lidt i alle ikke-projektklasser. Ja. Så der skal jo 3D-printes noget. Ja, og nu står vi så i billedkunstlokalet, som her vi har billedkunst. Mm-hmm. Vi har rigtig mange mega fede valgfag på Ollerup Efterskole. Blandt andet billedkunst, men også en masse musikalske valgfag. Både nogle, der er i perioder, og nogle, man har hele året. Nu står vi i XLR, som er vores fælles lokale, og som er det sted, hvor vi får lov til at gøre lige, hvad vi har lyst til. Ja, det er sådan et elevstyret lokale, og det har lignet hinanden rigtig mange år. Så vores årgang har for eksempel valgt at male det hele over og lave det helt om. Så lige nu er det ikke fuldendt, der skal for eksempel være et maleri dernede for enden. Men det er sådan et elevernes lokale, så lærerne har faktisk ikke været inde over. Det er en, der hedder Amalie, der har stået for det, og hun har så snakket meget med dem og fundet ud af, hun har spurgt, om vi måtte en masse ting, hun har faktisk fået ja. Ja. Så det er sådan et elevstyret lokale, det er også der bestemmer, hvad der sker. Det her er vores træningslokale. Og det hedder Jack, og det er her, hvis man har lyst til at få de stor og stærkt, er det her, man kommer forbi. Ja, jeg har ikke været her så meget. Ja. Det her er vaskeriet. På Ollerup Efterskole skal man vaske sit eget tøj, ligesom så mange andre efterskoler. Man kan også slippe det hjem til sin mor, ja, men det fraråder vi. Det ser noget sødt ud, når man kommer slæbende med en IKEA-pose med tøj. Vi har undervist. Det her det er så symfoni, og så står også et fly, man kan komme ud og øve på. Du kan se, at vi forstyrrer rigtig meget. Ja, vi gør det hurtigt. Her har vi morgensamlinger hver morgen, teletimer og fortællertimer, som tit er sådan filosofiske samtaler. Om morgenen synger vi sange, der har vi en morgensang, og tager rigtig meget stolthed i vores højskolesang på. Den lærer man virkelig at få en forkærlighed for, må man sige. Og her har vi så gangen, der hedder Amon. Det er en af pigegangene på skolen. Og her har vi for eksempel vores kameramandsværelse, som kvindes værelse, ja. Og det her er et af de små værelser i hovedbygningen. Ja. I hovedbygningen er der både 2, 3 og 4-mandsværelser. Og 5-mandsværelser. Og et enkelt 5-mandsværelse. Der var jeg. Ja. Og, I hovedbygningen er der nogen, der har fælles toilet, og nogen, der har eget toilet. På A-mål der er det blandet. Men det her værelse har fælles toilet. Ja, fælles toilet. Men de har deres egen håndvask, så man kan godt stå her og børste tænder. Og det her det er den eneste rene drengeklang på skolen, det hedder C-dur. Ikke ren, som i at den er ren. Men der er kun drenge, der bor her. Ja. Og ja. Det hedder C-dur, og alle
alle gangene i hovedbygningen er opkaldt efter skalaer. Så vi har set du over for A-mål, fordi de er parallelzoner. Og det her, det er altså et værelse i hovedbygningen. Ja, det her er et firmandsværelse i hovedbygningen, hvor der bor 4 drenge. Der er mærkværdigt rent lige nu. Og hun bor også alt det her til. Ja, det er et firmandsværelse. Jeg kan forestille mig, at det er hyggeligt at bo her. Ja. Hyggeligt at bo. Det kan man. Jo, det er så dejligt. Det bliver kun lagt på Ollerups hjemmeside for evigt. Og det er så en pigegang, der hedder D-dur. Der er flere pigeværelser ned, og så er der et enkelt femmandsværelse her for enden af det. Det er her, jeg bor. Så jeg vil vise jer inden. Her bor jeg. Det er det største værelse på skolen. Vi har sådan et ekstra lille hyggerum. Og jeg synes, at lærerne er rigtig gode til at lære os gøre, hvad vi vil med vores værelse og gøre det personligt. Man kan ikke selv bestemme, hvilket værelse man kommer på. Nej, men når man er her som ny elev, kommer ned på en ny elev i dag, så snakker man med lærerne om forventninger, fordi hvis du har lyst til at bo på et toværelsesværelse, så siger man det, og så kommer du højst sandsynligt på toværelsesværelse. Ja, det vil jeg sige, det gør jeg, og jeg er endt her. Men har været mega glad for det. Men det er mega overvældende, og det skal man huske, når du starter på efterskole, så uanset hvor du starter, eller hvor du skal bo, så er det mega overvældende, men det er en del af oplevelsen. Ja. Og man kommer meget tæt på nogle folk, meget hurtigt. Det må man sige. Ja. Det her det er så vores spisesal. Der er rigtig lækker udsigt om dagen. Og her spiser vi alle vores måltider, og her der står maden, så der er sådan hyggeligt. Og til morgenmad og aftensmad. Ja. Til frokost. Ja. Vi får varm mad til frokost og kold mad til aftensmad. Og så sidder man i sin kontaktgruppe og spiser. Ja, og det er rigtig hyggeligt. Det er jo igen i kontaktgruppen, man sidder og spiser det. Kommer det meget. Så nu er vi færdige med vores undervisning. Hvis du har lyst til en hverdag med musik og fællesskab og masser af glæde, så er Ollerup Efterskole et rigtig godt bud. Jeg kan altid tage et kig forbi. Ja. Tusind tak, fordi du måtte blive store. Hvor er du god, Helene. Ja. Det er bare så cool. Det er så cool. Men det var faktisk højere end vi var. Ja, det må da være godt.